Hej Nette. Hej Christina. Hvad har du på? Jeg har taget Misty på. Ej, hvor er hun lækker. Hun er altså rigtig, rigtig lækker. Hun er en kjole farver. Lavet i viskose. Ja. Hvad, beskriv lige stoffet. Hvordan føles det? Stoffet, der er ikke noget stræk i. Men det er let, og det er luftigt, og det er dejligt på kroppen. Ja. Det er altså lidt glat i det, stoffet. Ja. Ja. Uden at være skinnende. Uden at være skinnende, ja. Men det er sådan lidt glat i det. Og ret krølfrit, ikke? Jo, det synes jeg bestemt. Jeg tror ikke, hun er sådan en, der skal stryges i hvert fald. Prøv lige at vende om en gang. Hvad har du på størrelse? Jeg har en 2XL på. Og den går ned i en firkant i ryggen. Vil du ikke lige vise den der off the shoulder, den også kan? Den kan nemlig også en off the shoulder. Ja. Og det er en kjole fra Shein. Ja. Og den har lommer. Og den er vidunderlig. Og så har den fuld sol. Og fuld sol. Og du har skørt under? Jeg har skørt under, ja. Det er jo ikke noget, den køber separat, men jeg synes, at et lille skørt kunne være ret så fint under hende her. Det er den absolut også. En sød, sød, sød kjole. Ja. Yeah. Ja, og sikke nogle boobies. Jamen altså, de bliver jo fremhævet i sådan en her. Ja, den er rigtig flot. Så. Man kunne også vælge at have et bælte på til, ikke? Det kunne man sagtens. Ja. Det kunne man sagtens. Nu havde jeg ikke lige noget, jeg synes, der passede i farven. Så, Men vi har ellers både lakbælter og elastikbælter. Jamen det har vi. Nu er vi jo hjemme i privaten. Så vi har det ikke lige med. Så har det ikke lige med. Nej. Hvor kan man prøve den? Det kan man inde i Lille Malene inde i Roskilde. Det lyder godt. Ja. Og ellers så kan man købe den på det store internet. Internet? Ja. Ja. Vi ses hos Lille Malene. Det gør vi. Hej.